Italiens varmeste vejr. Italien brænder ned. Ikke kom til Italien i 2023. Hvorfor fanden popper det her op? Det var ikke meningen. Ja, jeg var i ferie i Italien, men det var faktisk Italiens varmeste sommer. Kunne jeg klare det? Det skal I se videoen for at finde ud af. Hvis jeg skal være helt ærlig, starten på ferien var ikke særlig god. Så når vi landede i Italien, så skulle vi ind i en bus, som kørte os over til lufthavnen. Og så sikkert sådan en halv time efter, hvor jeg ville lige filme noget. Ja, så kan jeg ikke finde min telefon. Og jeg fandt aldrig min telefon. Så derfor i hele ferien filmede jeg med min mors telefon. Hvis jeg skal være helt ærlig, den er ikke særlig god. Så hvis kvaliteten er ret dårlig, det er derfor. Vi er ved hotellet lige nu, og det er sindssygt varmt. Der er et vandfald derude. Det er ankommet. Det larmer sygt meget herude. Men vores hotel, det er faktisk virkelig nice. Dernede, der er, poolen. Vi har lige spist i restauranten, som er lige dernede. Okay, så min mor og min storebror, de sover bare i badeværelse. Ved I, hvad det betyder? Det betyder badeværelsetur. Okay, man kommer ind ad døren, så det første, man ser, det er det her. Det er en vandhane, hvis I ikke vidste det allerede. Så har vi toilettet her. Og jeg tænker sikkert, hvad fanden er det der? Jeg skal til at vaske sin røv. Så er der en stol her, fordi at hvis man vil sidde der og kigge ud til toilettet. Okay, det er det terrassetur. Det er, der er ikke nogen stole, så man er her bare. Okay, nu er det simpelthen gangtur. Så det her er døren, man kommer ind, og så er der et spejl lige her. Så kan man se her, så er der alle sine kufferter, og det er et toilet. Det er en alt soveværelse, og det er der også derinde. Vi kan åbne her, og så har vi et skab. Ej, hvad laver I inde i skabet? Det var mærkeligt. Der er en skraldespand der. Jeg ved faktisk ikke, hvad det her er. Jeg er lidt bange for at trykke på den. Det ligner sådan en knap. Jeg er bange for at trykke på den, og sådan hele tællet brænder sammen. Okay, det er det første soveværelse. Eller stuen, jeg ved ikke, hvad man kalder det. Herover kan I se, at vi har en seng. Man kan sove på den her seng. Vi har tv lige her. Her kommer man ud til terrassen. Det er mega mørkt lige nu. Vi har spist pizza, og vi er mega trætte, fordi at vi er vågnet klokken 4 om natten. Så ja, vi ses i morgen. Okay, det er næste dag. Og i den her dag skal vi ned til Amalfikysten, som er sikkert en time væk fra hotellet. Og det er et virkelig flot sted. Okay, så vi stopper lige her, på grund af, at det er mega flot her. Guys, jeg har fundet den eneste bil, der er bedre end en Tesla. Ja. Den er perfekt. Okay, så vi har fundet den her grotte. Se, hvor flot det her er. Prøv lige at se det her. What? Jeg ved ikke, om I kan se det, men derovre, så er vulkanen Vesuv. Der er sådan en limonadebåd lige her, og jeg tænker, vi skal købe noget. Det her, det er det bedste, jeg nogensinde smag. Okay, så vi taler ikke om, at det ligner, at jeg er faldet ned fra himlen. Så hvis jeg skal være helt ærlig, det var ikke særlig sjovt at være i Amalfikysten, på grund af, at der var ikke nogen parkeringspladser. Men jeg fik endelig noget at spise, og så kørte vi hjem. Vi er lige kommet tilbage fra at spise pizza, og så imens vi var på vej til at gå ind, så lyset stoppede bare. Så nu er vi bare herude. Ja, som du hørte, vi har lige været ude og spise pizza, og det smagte sygt godt. Men det var sindssygt billigt. Det kostede 14 euro for 3 colaer. Og 2 kæmpe pizzaer. Og ikke nok med det, når vi skulle hjem, så gik vi over til en anden butik, og så købte vi noget vand, og det kostede kun 2 euro. Og det her var det, vi købte. 2 euro! Jeg er i gang med at spise blæksprutte. Guys, jeg vidste ikke, at jeg ville få så meget mad. Det er min hånd for sammenligning. Det er den mest italienske ting, jeg nogensinde har købt. Det her gør mig mæt efter en bid. Folkens, jeg har fået en taske. Lad os se, hvad der er inde. Vi starter med mainrummet, og hvad... Det var min tasketur. Jeg ved ikke lige. Okay, så jeg har lige været ude og købe ind i Lidl. Hvorfor er det, at Lidl i andre lande er så meget sejere? Okay, først og fremmest har vi donuts i bæren, man kan købe, hvor det er sådan en pakke. Så kan man også købe pølsehorn i bæren, hvor det er sådan her pakketinge. Og så er der de her. Hvad fanden er det? Ja, og dem skal vi smage. De ser sådan her ud. Lad os smage dem. Okay, så brødet, eller hvis man kalder det, det smager af en skorpe på en pizza, hvis den var helt blød. Så er der bare tomatsauce og ost i midten. Ja, det var alt, hvad jeg vil sige. Det er så varmt, at alt er lukket. Det her, der er lukket, lukket, der er lukket i alle de her butikker, der er lukket der er lukket derovre. Vi sparer, der er lukket. Alle sammen i den her by er bare indenfor. Efter 3 dage i hedebølge finder vi et køleskab. Så
Så vi har bare troet, at der ikke er noget. Som er lidt irriterende på grund af de der donuts, som vi købte i Lidl. Dem kunne vi have puttet ind i køleskabet, i stedet for at de bare smeltede. Jeg har en soft ice med en bambi. Vi har bubble tea i en dåse. Det er min færdsen smag. Jeg tror ikke engang, der er nogen bubble. Det er det bubble tea i en bubble. Hvorfor? Det er helt svedig. Så i Italien er Lidl sodavand meget større. Det her, det er en halv liter, og jeg ved ikke, om I kan se det, men den er bare meget større. I guess Peter Pan was right, growing up so wasted time. Vi har fundet chip. Enhedens temperatur er for høj. Ja, det var så varmt, at min mors telefon kunne ikke engang filme. Okay, så jeg tror, det er meget nice, at jeg vil have en forret, fordi der er ikke særlig meget lige. Det her er vores sidste dag. Her er det vores sidste dag, der blæser så meget. For øvrigt, de der to tennisbolde derovre, som vi sikkert ikke kan se, det er vores. Ja, det var lidt dumt, du kastede dem derovre, men hvad kan vi gøre nu? Okay, i nyhederne snakker det kun om Italien, men det er ikke på grund af, at det er varmt. I Norditalien, så havler det sygt meget. Noget havl kan være lige så stort som en tennisbold. Og det vildeste er, det var meningen i starten, at vi skulle rejse til Norditalien. Men så ombestemte vi os på grund af, at der var ikke en lufthavn oppe ved Gardasøen, som er i Norditalien. Så det var sygt heldigt, at vi ikke rejste til Norditalien. Den her ville være meget svær at spise, hvis man valgte tre kugler, fordi at vaflen er meget lille. Ja, det er den vildeste McDonald's nogensinde. Der er sådan en tablet på bordene. Der er også det her kæmpe bord, hvor man bare kan gøre ting, tror jeg. Man kan spille ting, hvad fanden? Og ja, jeg ved, at vi er i Italien. Og så køber vi bare McDonald's. Man kan også købe McDonald's håndklæder. Så når man har bestilt noget, kan man vælge, om man vil have et håndklæde med den ting, man har bestilt. Og det var simpelthen det sidste klip fra Italien. Vi fløj hele vejen tilbage til good old Danmark. Og her er jeg nu. Husk at like og subscribe, på grund af, at den her video tog virkelig lang tid at lave. Jeg har lidt et problem, på grund af, at vi gerne vil have, at videoen skal være op til 8 minutter. Så lad os lige vente. Det var alt for den her video. Som jeg sagde, husk at like og subscribe. Jeg siger det kun på grund af, at jeg skal have videoen op til 8 minutter. Og jeg siger det på grund af, at det er rigtigt. Gør det. Jeg mener det. Det er ikke sjovt.